Mediearkitekter verden over var kommet til Godsbanen i Aarhus for at deltage i Mediearkitektur Biennalen 2014. Her kunne de opleve en masse spændende projekter og møde andre mennesker med samme interesse. Det har udviklet sig til at være en begivenhed, som tiltrækker rigtig mange kan man sige, både topforskere og spændende kunstnere til byen, som arbejder i det her felt mellem det digitale og det fysiske. We have a total of 26 productions. We also have a conference, which is I think the best collection of speakers in the short history of the Biennale. Biennalen var kun lige begyndt, men deltagernes humør og forventninger var høje. I kind of expected to be surprised. There is a lot of different installations. It's all very fresh. Involves technology, involves images, interactivity, and how cities and data and people are all coexisting, and what we can do to make all those things more designed in a more beautiful manner, and not just technology for technology's sake. At se, hvad det var for nogle medieinstallationer, hvad de så kan, og på hvilken måde de er interaktive. Det er altid sjovt at se, hvordan de gør det. Og det gjorde de på mange forskellige måder. Biennalen bød på projekter af mange slags, der alle kombinerede medier og arkitektur. Og en er så, at man kan lave forslag til møbler. Der er sensorer i alle kasserne. Hvis de bliver benyttet, jamen så får de egentlig lov at bestå ude i byrummet. So we created this little project, which just measures people's proximity to one another and to the spaces that they're occupying. Aarhus Kommune havde ikke nogen projekter ved Biennalen, men arbejder på rigtig mange forskellige ting rundt i byen. Vi prøver at bruge noget af den teknologi, som man får via mediearkitekturen, og skabe nye typer relationer, nye måder at løse nogle udfordringer på. Og i arbejdet med disse løsninger spiller Aarhus Universitet en vigtig rolle. Ja, det er jo en fuldstændig afgørende samarbejdspartner i at bringe forskellige mennesker sammen, som kan noget forskelligt på tværs af discipliner. Biennalen var nu officielt åbnet, og de første bud på fremtidens mediearkitektur præsenteret. De næste dage skulle fortsætte på samme måde, før alle kunne vende hjem med masser af oplevelser og inspiration i bagagen.